Vinderen er Elisabeth Arden Pro Triple Action Protector. Kom herop, Elisabeth. Dommerne siger, et nyt trin i din daglige ansigtsplejerutine. Spørgsmålstegn. Ja, det kunne dette produkt blive, hvis du har din hud kær. Det er et innovativt og banebrydende produkt, der giver optimal beskyttelse mod solens stråler, men som samtidig plejer, fugter og udjævner din huds overflade i en universel nuance. Overbevisende, revolutionerende. Elisabeth Arden Pro Triple Action Protector SPF 50 eller 50. Denne fantastiske og helt unikke og effektive serie er nu en kæmpe succes i hele Norden. Og det der er takket være, der var Nords dygtige team, loyale kunder og ikke mindst et super stærkt brand. På vegne af Dermanor takker denne fantastiske pris og ønsker jer alle en helt vidunderlig aften. Og så har jeg lovet mit bord at sige, at jeg sidder ved det mest fantastiske bord. 512. Tak. Sådan der. Så skal vi måske lige nå at spørge, hvordan I skal fejre det. Vi skal jo nok have noget champagne, tænker jeg. Falder i god op hos 512, og så skal jo også hjem og skåle med firmaet, kunne man forestille sig. Ja, stort tillykke, og